Philip. Det er det, Lola. Vi kommer fra Frederiksberg Filmcrew, og lige nu står du ude til Ørstedsvej. Og der er rigtig gang i gaden. Loppemarkeder, livemusik og en masse andre spændende aktiviteter. Skal vi gå derhen? Ja. Sporttrækning, det er en fantastisk sport, som en supportsport til alle andre sportsgrene. Du øver din koncentration og din fokus, og så din øje-hånd-koordination her og stadig. Hjælper det i undervisning, altså i skolen? Det vi i hvert fald ser med de skolebørn, vi får ind, og også på de skoleforløb, vi har, det er, at de børn, der har været ind og træne os, de er langt bedre til faktisk også at koncentrere sig i skolen. Jeg har gået på i 5 år. I den 363, det er den nye der, som vi sikkert også har prøvet. Det er 1,5. Ja, okay. Det er meget hurtigt. Ja. 1,9. Det var det, jeg nåede, ja. Så har vi fået snowboard. Det er super gode. Ja. Vi er meget glade for, at spiderne gjorde det. Kan du fortælle os lidt om, hvad du laver her til Frederiksbergdagen? Det er jo god stemning for os, der bor i kvarteret. Jo. Får du solgt meget? Vi har solgt rigtig meget. Så det er jo ikke, fordi der er så meget tilbage. Og her ser vi en klokke, der har siddet på Christian Piers skib. Ja, det er rigtigt. Ned. Og det kan stadigvæk, du kan prøve at høre, om de siger noget. Har du også været rundt og set de andre ting? Ja, det er kanon, ikke? Ja. Jeg prøver, at vi kan gå lidt på skift. Ja. Ja, og som I kan se, så var det på Sørstevej. Det var super hyggeligt, og der var masser af gang i gaden. Vi ses igen i morgen til flere spændende ting.